Må jeg for direktionen, kreditorerne og egne vegne byde dem hjertelig velkommen her i Sportspaladset. Mine damer og herrer, inden vi starter, så skal vi varme lidt op. Jo mere vi klapper herinde, jo mere tror publikum ud på, at de bruger dem herinde. Skulle vi ikke, mine damer og herrer, inden vi begynder? Knap alle sammen! Mine damer og mine herrer, må det være mig til at præsentere først dødsbokseren Emil. Kendt fra London og Paris, Amsterdam, samt den romerske arena i Hedensted. Og hans værdige modstander, den herre, der meldte sig. Navnet? Nej, det sidste. Ja, mine damer og herrer, den herre foretrækker at forblive anonym af hensyn til skattevæsenet. De navner! Jeg må jo forklare dem kampen træner. En bokser må ikke slå under bæltestedet. Ej, heller i nakken. Heller ikke i ryggen. Men de har ret til at kilde ham. De har ret til at smække ham ind midt i ansigtet. Han har også ret til at flytte hovedet. Er de klar over det? Mit herskaber. En bokser ikke slå ud, fordi han falder. Eller han glider. Med mindre han ligger ukampdygtig på gulvet i 10 sekunder. Det går over 3 omgange. Bliver ikke nødvendigt her. Nå, jeg vælger. Shake hands. Hvad betyder det? Hilser, der skal ud. Pjat. Klar. Times. Ja, det er så. Så, kom så. Ja! Se dig bolle. Ja. Skal jeg kalde dig blot øje? Ja, højre eller venstre? Venstre. Ja, kom til. Ja. Fra den tappe høne, du danser der, så jeg går til sagen. Se, han er bange. Gud, nej, det er at se ved jer. Slyk den. Ræk her. Kan I ikke høre, jeg siger, ræk her. Mine damer og herrer, så kommer vi til tredje og sidste omgang. Nå, min gode herre, det er jo ikke nogen kysse dig, det her. Er vi klar? Tænk på de 500 skarpe skud. Snus til fars tegnedreng. Den er i orden. Værsgo, de herre. Times. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, knæk, der er vi kommet. Den er i orden. Bravo, de der herrer. Du, der er mig lige tom til her. Jeg er lige skød. Jeg skal ikke. Nej, det er kun én kamp her påstilling. Går du hen og tager dig din ene ting. Nu skal vi have et pibrød. Så melder du dig næste gang, så bliver din nummer råbt af. Mine damer og herrer, tak for deres behagelige besøg. Det var slut for påstillingen. Tak for denne gang.